Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver vi Sandhedens Time. Det er den anden Sandhedens Time. Vi kommer til at lave endnu flere, og der kommer masser af serier, som vender tilbage. Det har I vist forventet nu, ikke? Så, dengang har vi prøvet med, så, og vi har spredt nye spørgsmål, så vi glæder os til at høre dem. Hej. Nu er det jo Sandhedens Time. Og der er selvfølgelig 10 spørgsmål. Nogle forskellige spørgsmål om, hvad der kommer til at ske nu. Men nu vil jeg sikkert sige, hvad jeg vil sige nu. Hvem er den største pervers? Mig eller Pravin eller Asbjørn? Jeg tror ikke, jeg vil give den. Jeg har knippet så mange piger, men jeg giver den til Pravin. Det er et godt spørgsmål. Personligt så, jeg tror nok faktisk, det er nok primært af mig, der starter den frække stemning, når det kommer sådan til venner blandt offentligheden, så det er nok mig, der er en perv der. Nå, men se, jeg vil sige, det er Asbjørn, der er den største perv. Ja, det var også rigtig meget, da vi gik på S2 sammen, altså. Umiddelbart så har jeg nok Christian Joey i tankerne. Det er 100% ham. Hvem er bedst til at danse? Det er Patrick. 100%. Ikke noget der. Pas. Der må jeg sige fra. Gør det på Jesper. Det er mig, der har bedst tendense. Altså, jeg har nogle gange været ude i København og på diskoteker. Det andet tid også, så har jeg fanget en masse mennesker også til opmærksomhed. Da jeg dansede dengang. Patrick. Dengang vi gik i byen, så... eller jeg i hvert fald gik i byen, så hver gang jeg havde Patrick med, så... var det altid ham, der havde de bedste moves og tiltræk mest opmærksomhed på den gode måde mellem med damerne og alle andre på diskoteket. Det var sgu sjovt, og han godt har dem fandme også stadigvæk. Hvem er den mest desperate? Mest desperate? I don't know. Jeg ved det sgu ikke. Brændvind, tror jeg. Det må være Patrick. Get it up. Jeg kan da sige det, Asbjørn, men det er altså dig. Du er den eneste af os, der har en dating app lige nu. Det er et godt spørgsmål. Nu indrømmer jeg nok gerne, at, eller ikke gerne, men nu kan jeg nok godt indrømme, jeg nok er lidt af en tryhard, når det kommer til andre frækkere. Men jo, jeg siger mig. Jeg siger mig selv. Hvem wanker mest hos andre? Jeg tror faktisk ikke, at nogen blandt os fire faktisk gør. Jeg tror faktisk ikke, det er nogen af os, hvis jeg skal være helt ærlig. Pis. Jeg ved det simpelthen ikke. Den er svært. Altså lidt. Man ved det jo ikke, fordi nogen gør det, når man sover. Så jeg vil sige... Patrick, vi er enige om det, men jeg tror, det er skidt til pleasure at færre os andre, så jeg siger Patrick. Det er jeg. det er mig, der gør det. Jeg kan ikke slå mig. Emma har den sjoveste far. Det er min far, der er sjovest. Han kan godt føre nogen. Han er ret
sjov lille joke sag, når vi er sammen. Ja, det er min far. Min far, jeg har det sjoveste var, altså min far, han siger nogle rigtig sjove ting, som bare helt random. For eksempel, Markus, du ser jo ligesom en gammel kending fra Bundegård, eller jeg snakkede med ham her i går, ikke, hvor jeg var påvirket og skæv. Så sagde jeg sådan, bare, jeg husker ikke, jeg snakkede, hvis jeg havde set film. Så siger han, nå, jeg tror, du kigger på damer. Eller far. Det er i hvert fald ikke min, og jeg kender ikke så meget til Patricks far, og jeg tror sgu heller ikke, det er Bravine, så det er Jus. Altså, som I jo nok også har set på kanalen, så og så også personligt, når kameraet slukket, så siger han en masse sjove ting. Jamen altså, det er faktisk også lidt på grund af ham, at vi har den her ting fra at kalde for Markus for rumvæsen. Åh, hvad for helvede, jeg glemte at sige. Hvem har den sjoveste far? Det er helt klart Christians far. Hans far, han er så sindssygt grineren, altså det... Han betyder meget for mig, han betyder meget for Christian, han betyder meget for alle de andre. Men hans far, han kan bare noget, som vi andre ikke kan. Altså noget sjov, glæde, humør. Så ja, hvem ville syge mest pik, hvis man var bøsse? Bøsse? Nej, det ved jeg heller ikke. Okay, det ved jeg godt nok ikke. Det er fandme et underligt spørgsmål. Ej, det ved jeg fandme ikke. Jeg tror nok, at alle de andre nok ville have sagt mig, men... Måske nok Patrick. Altså, han er alligevel lidt af en frejgart, og kunne måske godt have lyst til det. Måske, hvis han var bøsse, godt være lidt nede til at lave lidt nogle gange. Jeg ved sgu ikke. Jo, måske. Jeg tror, vi kender Asbjørn. Han har været biseksuel en gang. Ja, hvem har den største pik nu? Ja, det er Bravine. Det er fucking Bravine. Der er intet der. Det er fucking vigtigt, hvor stor pik er der. Ingen kommentar. Ingen kommentar. I forhold til den første video, hvor det var kun tre af os, hvor jeg sagde Patrick, her der er det udelukkende Bravine. Jeg har ikke set hans pik, men bare kig på hans bukser og hvad jeg har hørt fra juicy oplevelser, så udtvivl Bravine. Det er sygt. Bravine. Helt klart Bravine, jeg har fået at vide. Jeg har fået nogle ting at vide af alle de andre der. Så. Hvem er stærkest fysisk? Jeg vil nok sige, det er mig, der er stærkest. Jeg også. Altså, jeg har overvundet Jø i en kamp før, og jeg har også, hvad hedder det, løftet Asbjørn op bare sådan her. Men det er tid. Fysisk, ja, det det er nok en blanding mellem mig og Tyre. Altså, Bravine, han dealer også med nogle ting, hister her. Patrick, han er også lidt følsom, så jeg vil ikke sige ham. Men jeg ved ikke... Nu kender jeg ikke Bravines følsomme side, men indtil videre, så tror jeg, det er enten jeg eller Tyre. Vi har stadigvæk lidt ting, vi dealer med personligt, men vi klarer den alligevel. Hårdt. Christian? Patrick, hvad nu er...
Jeg tror, jeg vil sige den. Patrick er en af dem, men jeg tror, jeg vil sige Bravin. Patrick er stærk, men Bravin er stærkest af os alle sammen. Altså, tro mig. Bravin, altså... Så var det der meget, så på hende, så slås for sjov, ikke? Jeg slås for sjov med Patrick. Jeg kan godt vinde over Patrick efter første gang, hvor det skulle lide om, hvordan han slås. Men Bravin, han er altså et bæst, altså. Han er virkelig stærk. Så, det, så folk siger, hvor trænder han er, men han er virkelig stærk. Ret meget af det er bare muskler, så 100% Bravin. Hvem prøver mest? Det er nok jeg, der gør det. Jeg slog en en før. Jeg slog lige en, før vi begyndte at optage. Patrick. Hans røv stinker munkende lort. Det gjorde den også lige før. Det er nok lidt en kombination mellem Patrick og jeg, men... Det er klart Patrick. Han har lige slået en ordentlig fucking klam hørmer herinde. Og det synes jeg ellers generelt også, han har gjort, mens jeg gik på skole med ham. Så det er ham. Patrick lige pt. Eller også er det mig en gang imellem, men Bravin og Asbjørn, de skjuler... Asbjørn han brutter næsten aldrig, og Bravin han Bravin, jeg har aldrig hørt Bravin brudt. Aldrig nogensinde. Hvem er bedst til at spille bold? Det ligger mellem mig og Bravin. Så, åh... Ja... Mange gange, når mange gange til mange situationer sådan til bold, så når mig og Bravin har spillet for sjov til hinanden, så jeg synes, jeg er skide god. Jeg er en rigtig god fodboldspiller, men 100% Bravin er den bedste fodboldspiller af os. Nå. Næste! Hvem er bedst til at spille bold? Der tror jeg nok, jeg vil sige Bravin. Altså... Han virker jo generelt meget som den her sportige, energiske type, som godt virkelig kan sparke lidt hårdt bold og tæven vær i det. Så ja. Hvem er bedst til at spille bold? Jeg ved det ikke. Jeg vil nok sige, det er Joe, altså. Sådan. Jeg ved, at han spiller meget fodbold. Okay, det var så det. Ses. Hvem er bedst til at spille bold? Ingen kommentar. Og det var så det, min sandhedsteam-spørgsmål. Håber, I har nydt det. Og jeg vil bare sige tak for nu. I må hygge jer. Ciao.